Velkommen til Fræberts Verden. I dag er vi taget til Guatemala. For nogle år siden, der rejste min kone og jeg igennem hele Centralamerika på 5 uger i bus. En helt vild oplevelse. Nummer 2 land, vi kom til, det var Guatemala. Og der var vi i en by, der hed Flores, som havde de mest yndige, bedårende huse malet i nogle farver, der var helt ud fra virkeligheden. Så min kone blev så inspireret, så hun strikkede sokker i de helt samme farver. Det var fuldstændig ude af proportion at se, hvor meget slush ice, der blev drukket i Guatemala. Jeg har aldrig nogensinde været et sted, hvor det bare blev hældt ned i litervis. Men det smagte altså forfriskende og skønt, og det var med alle mulige forskellige frugter. Så i dag skal vi have slush ice eller Guatemala, og det bliver med jordbær. De er ikke helt friske, de er stadigvæk fra fryseren, er der noget tilbage i. Og det hælder vi ned i en gryde. Der er ca. 250 gram her, og så er der 4-5 store skefulde honning fra vores venner på Bornholm selvfølgelig. Og det skal så koge ind et lille stykke tid. Og så skal det sies, og så vender vi tilbage. Vores jordbærsirup skal nu hældes igennem en sigte for at få kernerne væk. Og det går nemt og strygende her. Og når det er gjort, så skal det faktisk bare stå og køle lidt af, så vi er klar til at lave vores slush ice. Nu kan jeg endelig få min længe ventede slush ice. Isen er knust på forhånd, det gør det lige meget lettere. Og så drejer det sig bare om at få det op i her i glasset. Sådan. Så skal vi have vores sirup her, den er blevet afkølet udenfor. Lad bare en køleskab med det på den her måde, så der får vi en lille mængde ovenpå her. Jeg tror, der skal en lille smule mere af det her lækre søde. Det er jo ligesom en dessert. Og så skal vi have lidt pynt i selvfølgelig. Vi skal rigtig nyde det, som jeg hele tiden har sagt. Hver dag bør være en fiesta. Så det eneste, jeg har at sige nu, det er skål!